står herude i DSV Sat, som går herude i Hedehusen og fejrer, at vi har modtaget tre ISO-certificeringer fra Bureau Veritas. Det drejer sig i forhold til kvalitet, i forhold til miljø, og det drejer sig også i forhold til health and safety. Det her det er begyndelsen på en rejse, hvor vi forhåbentlig skal rulle flere af de her certificeringer ud globalt, og vi er super stolte over, at vi nåede her til, hvor vi er. Vi får dokumenteret, at vi har styr over vores processer. Det er noget, vi går meget op i almindelighed at have god kontrol over vores processer. Det gælder i forhold til internt, sådan at vi passer godt over vores medarbejdere og passer godt over vores ressourcer, men så sandelig også i forhold til kunderne, at vi kan dokumentere, at vi har styr over vores processer. Det er jo super vigtigt at levere en god kvalitet eksternt. Hvis man sætter det her i en strategisk kontekst, så kan man sige, at vores strategi har jo været, at vi jo egentlig i princippet har en meget akvisitiv strategi. Og der er vi nødt til at have gode processer og gode systemer, sådan at vi kan integrere de virksomheder ind i vores struktur. Og der er det rigtig, rigtig godt, at vi også i forhold til de her ISO-certificeringer nu har fået, og formentlig også nogle andre sidenhen, kan lægge de her virksomheder over en fasttømret platform. Og den måde kan man sige, så sparer man en masse ressourcer, og det er så med til at understøtte vores strategi. Bureau Veritas har været velforberedt og har haft rigtig dygtige fagspecialister inden for de forskellige områder, som så faktisk er blevet mødt af vores folk, og vi har haft en super fin proces sammen, og det har faktisk så gjort, at vi har kunne dokumentere det her hurtigere, end man har regnet med oprindeligt, og også faktisk til måske endda en højere kvalitet, end man umiddelbart også havde forventet sig, og det har så faktisk gjort, at vi jo formentlig kan rulle det her endnu bredere ud, og måske også tage nye områder op sidenhen.